Det har været den første af i alt fire retsdage mod en 41-årig mand, som er tiltalt for 14 brande i Odense og en blufærdighedskrænkelse. Og allerede de første timer, der blev hans historie egentlig gennemgået, han har nægtet at udtale sig i retten, bortset fra på spørgsmål fra sin forsvar, men ellers så har han ikke vil sige noget. Og så har det været en gennemgang af dels ham omkring, at han har haft gennem årene nogle problemer omkring sociale relationer, og det passer meget godt med det, som politiet også tidligere har sagt, nemlig at det er en mand, som jo ikke har gjort meget væsen ud af sig. Det har han så alligevel, fordi han jo faktisk er blevet dømt tidligere i 90'erne og i starten af 0'erne for flere røverier, for tyveri, for vold og for trusler. Men de sidste 10 år, der har han ikke været indblandet i kriminalitet. Men han har så alligevel udviklet et had til politiet, et had til mange andre mennesker. Og det kom blandt andet til udtryk under en af de afhøringer på politigården. En politiafhøring, som er blevet læst op i retssagen i dag. Og ellers så har anklagemyndigheden brugt hele eftermiddagen på at gennemgå de enkelte brandsager punkt for punkt. Ned i små detaljer, hvordan de er blevet antændt, hvordan der er blevet brugt brandbare væsker. Men fælles for sagerne, det er, at der faktisk ikke er fundet DNA, som matcher den 41-årige mand. Der er fundet DNA på en flaske ude ved Odense Roklub, som tilhører udlejeren på det sted, eller på den gård ved Volderslev, hvor den 41-årige mand, indtil han blev varetægtsfængslet, har boet sammen med sin kæreste. I morgen er der en ny retsdag. Det er den anden retsdag i sagen mod den 41-årige mand omkring de her brande, som jo har givet rigtig meget opmærksomhed i Odense og omegn i den periode, hvor de stod på. På anden dagen, onsdag, der bliver det igen oplæsning af de her mange politirapporter for de sidste af de her brandsager, og så bliver det vidneafhøringer.